Demastikilluaratsi ullaappassaani EU kalaalnaatal sulleqatigiinnera sammiatsigut. Velkommen igen for vores anden dag i konferencen om EU og Grønland relationer. Og jeg står jo her og skal byde særlig velkommen til Ja, sivtlam i Martikilluaqoosor Barbut i Manalakkersøsortarbut i Linnaqarnermi Anne Bakker. Tikilluaruussuarit quanerl ima maang akkerusussumaa ullumi naak ima civikikkaluaqisnaalakkersui sungorsimanerat. Vi vil særlig byde velkommen til vores nye Naalakkersøsor for uddannelse, Anne Bakker, som vil holde velkomsttalen her nu for os. Og stort tillykke med posten. Det gælder. Grønaruussuar. Сиуллэрмик оqaatigilaassuara nutserisut eqqarsaatigalugit pissarsingittorsimummata qallunaatut oqalungiutissariingerlusissuara. Kære arrangører, kære deltagere, først vil jeg takke arrangørerne for at give mig muligheden for at åbne konferencen på anden dagen ordet. Og endnu en gang tak for invitationen for at deltage. Det er en stor ære for mig at få muligheden for at tale på vegne af Naalakkersuisut ved denne vigtige konference om Grønland-EU-relationerne på Grønlands Universitet i Isimatosaqfik. De dele af konferencen, der dækker de historiske elementer af vores forhold med EF-EU, er en meget sjælden og vigtig mulighed for konferencedeltagerne at få en særlig viden igennem. Særligt med denne samling af markante personer og talere, der rent faktisk var til stede under begivenhederne og har været med til at udvikle og præge forholdet Grønland-EU gennem årene. Det er en helt unik mulighed, og jeg glæder mig at se så mange deltagere ved konferencen. Jeg glæder mig især, at der er så mange studerende ved konferencen. I min tale vil jeg komme ind på nogle af Grønland-EU-relationer og prøve at belyse vigtigheden af, at Grønland spiller en stærk og aktiv rolle i forholdet, og ikke mindst hvorfor Naalakkersuisut prioriterer opretholdelsen af Grønlands repræsentation i Bruxelles. Grønland har som bekendt et særligt omfattende forhold til EU i dag, som gradvist har udviklet sig fra næsten udelukkende at fokusere på fiskeri til nu at være et frugtbart og udviklende partnerskab med flere relationer. Hvis vi kigger tilbage i historien, fandt vores første store markering over for EU sted med 1972 folkeafstemningen, hvor Grønland ikke ønskede at blive medlem, men alligevel blev trukket ind i EF-medlemskabet som følge af flertallet for EF-medlemskabet i Danmark. I 1982 havde vi vores egen folkeafstemning efter hjemmestyrets indførsel, hvilket førte til, da som bekendt gav resultatet, at Grønland skulle ud af EF. Efter forhandlingerne trådte vi ud af EF i 1985, da EF-traktaten om Grønlands udmeldelse af EF, den vi til dagligt kalder Grønlandstraktaten, trådte i kraft. Lige siden har vi sikret os selvbestemmelse over fiskerirettighederne i vores farvande. I forhold til fiskerisamarbejdet med EU har vi i dag et godt samarbejde, og nu fiskeripartnerskabsaftale, som giver EU medlemslandene adgang til fiskekvoter i grønlandske farvande mod årlig betaling fra EU på omtrent 120 millioner kroner. I denne udvikling er det vigtigt og interessant at også huske på, at vores forhold til EF også har været med til at skubbe udviklingen med at indføre hjemmestyre i Grønland i gang. Færøerne havde hjemmestyre, så de holdt sig uden for EF, og vi måtte have hjemmestyre for at melde os ud. Den dag i dag er Grønland, ligesom Norge, Island, Færøerne, fortsat ikke medlem af EU, hvilken i dag stadig giver mening. Grundlæggende på grund af, at fisken er en vigtig indtægtskilde for vores lande, og det er ikke helt holdbart at give afkald på afkaldmyndigheden over ens vigtigste indtægtskilde. For det andet, fordi det grønlandske samfund er meget anderledes end
europæiske lande. Men selvom Grønland ikke er et medlemsstat, værdsætter vi et meget konstruktivt samarbejde med EU, et samarbejde, som vi er interesserede i at udvikle. For at illustrere vigtigheden af EU for Grønland, kan jeg nævne, at EU er den største eksterne bidragsyder til landskassen ud over bloktilskuddet fra den danske stat. Gennem fiskerisamarbejdet og partnerskabsaftalen modtager vi mere end 320 millioner kroner til landskassen fra EU. EU har således siden 2007 bidraget til vores uddannelsessektor med mere end 2 milliarder kroner. Selvom Grønland ikke er medlem af EU, er vi stadig medlem af EU-familien. Det er vi på grund af vores status som et oversøisk land og territorie, OLT-status, som Grønland fik ved udtrædelse af EU. Grønland kunne vælge denne status ved udmeldelsen, da vi tilknyttet Danmark, og Danmark er et EU-medlemsstat. Grønland er OLT sammen med 24 andre oversøiske lande og territorier, heriblandt Fransk Polynesien, Aruba, St. Helena og flere. De oversøiske lande og territorier har alle en række særlige udfordringer, som følger af at være små økonomier, små befolkningstal, administrationer med begrænset kapacitet. Og OLT'erne er alle geografisk adskilt fra EU. OLT'ernes organisation OCTA har til formål at fremme facilitere samarbejdet med EU, hjælpe til med den samfundsmæssige økonomiske udvikling og gøre opmærksom på OLT'erne i EU-systemet og deres status som værende del af EU-familien. Grønlands repræsentation i Bruxelles spiller en central rolle i OCTA ved at være med til den daglige ledelse i Executive Committee, EXCO, som vel nærmest kan kaldes for et forretningsudvalg i EU for OCTA. Det sker sammen med repræsentanter for de andre medvirkende OLT'er, og det er et arbejde, jeg glæder mig til at stifte nærmere bekendtskab med i den kommende tid. I EU kaldes partnerskabsaftalen for Grønlandsbeslutningen, da den er vedtaget af EU's råd, og det er ikke et dokument, som Grønland direkte har skrevet under på, men som vi dog har været hørt omkring. Grønlandsbeslutningen regulerer samarbejdsforholdet mellem Grønland, Danmark og EU på et udvalgt samarbejdsområde, helt konkret på uddannelsesområdet, som kan hjælpe til med en bæredygtig udvikling af Grønland. Vi har valgt at samarbejde inden for uddannelse, da uddannelse er helt grundlæggende vigtighed for udviklingen af det grønlandske samfund. Vi kan også vælge andre samarbejdsområder, hvilket der også kan være gode grunde til, men så vil det være færre midler til uddannelsessamarbejdet med EU, og der skal vi rigtig tænke os rigtig godt om. Mange af jer er bekendt med, at EU er i gang med interne forhandlinger om EU's næste budgetperiode for 2021 til 2027. Europakommissionen har fremlagt forslaget, som ved denne omgang er en udfordrende øvelse. Vi ved alle, at Storbritannien UK er en stor netto bidragsyder til EU's budget, og at UK nu træder ud af EU. Samtidig skaber flygtningekrisen endda meget store omkostninger for EU. Ikke desto mindre er naalakkersuisut i juni blevet orienteret om, at Europakommissionen har foreslået at fortsætte samarbejde mellem EU og Grønland for perioden 2021 til 2027. Efter positive meldinger fra Grønland og positiv evaluering af det nuværende samarbejde. På grund af nødvendige forenklinger og besparelser af Europakommissionens administrative byrde, foreslår Europakommissionen Grønlandsbeslutningen samskrevet med de oversøiske lande og territoriets rådsafgørelse OLT-beslutningen. Det valgte naalakkersuisut i august at acceptere, dog med betingelser. Men der er også forståelige bevæggrunden bag kommissionens forslag. Det er jeg sikker på, at vi kommer til at høre mere om senere i dag.
midlerne kommer til at holde nogenlunde niveau sammenlignet med det indeværende periode. Det er yderst vigtigt, at Grønland høres og er med til at påvirke udfaldet af sammenskrivningen af partnerskabsaftalen med OLT-beslutningen. Jeg ved, at vores grønlandske udsending i Bruxelles er aktive her, og de samarbejder tæt med det danske udsending her derom i relation til EU-medlemsstaternes interne forhandlinger. Vi håber alle, at EU og UK kommer til at finde en god løsning for Brexit for UK's udtrædelse. Grønland risikerer dog at blive ramt, da Grønlands fiskeriprodukters told- og afgiftsfrie adgang ind i UK's marked sker som følge af Grønlands forhold til EU. Vi er i kontakt med EU for at forsøge at fastholde vores fordelagtige forhold overfor UK gennem Brexit-forhandlingerne, og vi indleder også dialog med UK for at forsøge at få dette sikret. Alle disse sager sammenlagt med EU's stadig stigende interesse for Arktis på forskellige områder, udfordringer omkring vores eksport af sælprodukter til EU, valgfangstspørgsmålet, hvor der er behov for større dialog med EU, oprindelige folks rettigheder, hav- og plastikforureningsspørgsmålet osv., gør det alt sammen meget klart, hvor vigtigt det er for Grønland at blive repræsenteret i Bruxelles over for EU, selvom vi ikke er medlem af EU. Lige så kommer der en ekstra dimension i forhold til samarbejdet med Europa, i det Storbritannien fremtidigt bliver en separat samarbejdspartner. Og derfor har Grønland brug for dygtige ansatte ved repræsentationerne til at varetage grønlandske interesser. Derfor vil jeg opfordre alle jer studerende at overveje muligheden for at tage på praktikophold på Grønlands repræsentationer, enten i Bruxelles, i Washington eller i Reykjavik. Det kan også være her i Nuuk i Departementet for Udenrigsanliggender, hvis man som grønlandsk kandidatstuderende har interesse for udenrigspolitik og for at arbejde for Grønlands interesser. Der er således mulighed for praktikophold både i Bruxelles, Washington i det nye år, og samt Reykjavik senere i år. Tak til alle talerne for at præsentere al jeres viden, og igen tak til arrangørerne for at stable denne konference på benene. Jeg ønsker jer fortsat en udbytterig konference. Prøv at